Hvad så, gutter og grønner? Spørgården her, og velkommen til denne 500 video special Super Søndag. Noget sammen med Pedobomba og de 8 LOL-deltagere, som vandt i Cola-konkurrencen her for en uge og to til siden. Jeg vil endnu en gang sige tusind tak til alle jer, der deltog, plus tak til alle jer, som vandt, eller deltog, eller vandt, eller noget. Kom, indsendte en colaflaske billede. Og med mig i dag har jeg som sagt Lasse. Daus. Janus. Dav. Christoffer. Dav. Peter. Ja. Anders. Hej. Christian. Goddag. Oliver. Hej hej. Og Tri. Ja, det er mig. Og så har jeg selvfølgelig også Peter på med. Og sådan som det... Sådan det som forløber nu, det er, at de her 8 gutter og gutinder har fået lov til at få muligheden for at spille sammen med mig og Pedobomba i en LOL-match. Det er det, sådan det er. Det er, at der er 4 af dem, der er på mit hold, Team Spirit, og det andet hold, de andre 4, der er på hold med Pedobomba, som hedder Team Pedo. Og Pedobomba, hvordan er holdene sat op? Okay, Team Spirit, det er Anders, Oliver, Lasse og Christian. Og så selvfølgelig dig. Og Team Pedo, som er det hold, der kommer til at tæve jer, det er Janus, Tri og Peter. Godt, ja. Yeah. Så sådan er det, det er blevet sat op. Vi har sat det op, således at det er fair for alle hold. Så dem, der er dårligst, de bliver parret med de bedste. Og så godt som muligt få det fordelt på begge hold. Hvem der vinder, det får I lov til at se her. I får mulighed for at se fra begge synspunkter af, både mit hold, Team Spirit, Stem på os, og Team Pedo, som I også skal se, hvis I har lyst. I behøver ikke. Fuck dig. Pedo for the win. Men jeg håber, at det bliver super sjovt for alle sammen. Det skal vi huske. Det skal jo kun være for sjov skyld. Ja. Jeg håber, I vil synes om de her 2 videoer, der kommer her. Og ellers god super søndag til jer alle sammen, gutter og grinder. Vi går klar gang med hele med den her kamp her. Så vi snakkes ved senere, gutter og grinder. Farvel alle sammen. Kom, vi skal spille nu. Bye bye. Bye.